Nå venner, jeg skal vise jer noget sejt i dag. Lige her, i den her havedam, der fandt Don Y i sidste uge en stor sno, som var i gang med at spise en frø. Jeg har prøvet at finde en sno her i løbet af de sidste par dage. Det har jeg ikke ladet sig gøre, fordi de er bare svære at finde. Og med undtagelse af lige nu, så har vejret også været lidt til den kølige side. Så I må nøjes med Don Y's fremragende optagelser af den i virkeligheden. Der er desværre lidt vind i noget af det første. Det skal man lige komme over. Så nyd noget fuldstændig vanvittig video af en sno i aktion.